Vi har brug for noget kløgt efter de to. Raven? Der står, hun har en mørk side. Det har vi jo alle. Jeg vil aldrig slutte mig til dig! Naturligvis. Så du ved godt, jeg er farlig. Jeg ved, du vil gøre det rigtige. Og med dine kræfter kan du udrette meget godt. Skynd dig heller væk. Du behøver ikke være alene længere. Jeg sagde forstændt. Du kan vise verden, at du ikke er et monster. Nej, jeg mener gå. Mit yndlingsprogram starter nu. Nå, undskyld. Set før, set før. Starfire. Prinsessen af Tamaran, håber ikke, du er lidt overlast. Robot Ratchet the Borg! Der krummer i dig. Din søster gjorde klogt i at udlevere dig. Go, bro, Nick! Langt for at finde dig. Deres sikkerhedssystem er nede, men vi har ikke meget tid. Det var så lidt. Jeg anede ikke, jeg var så uimodståelig. Du er det aldeles modståelige. Min race har evnen til at lære sprog gennem læbekontakten. Nu kan vi kommunikere. Åh, okay. Men du følte også noget, ikke? En gnist, måske? Nej, men jeg sporede den stærke lugt, der kom fra mundhullet. Jeg fik tun til frokost. Jeg vil have dig med på mit hold! Men hvilken hjælp kan jeg være? Min egen søster har stjålet min trone og solgt mig til slaveriet! Jeg har ingenting. Jeg er det alene. Det behøver du ikke at være. Forhåbentlig vil det slutte sig til mig et dramatisk øjeblik, hvor jeg har allermest brug for dem. Jeg bliver vist nødt til at klare det alene. Du er ikke det alene mere! Det er ingen af os. Aldrig nogensinde mere. Hvad venter I på? Din ordre. Lad os gøre det, Titans! Ja! Yeah! Nej, vent! Titans, go! Og det er den sande historie om, hvordan Teen Titans blev dannet. Det var så sejt. Der var masser af drama. Og det var meget følelsesladet. En meget tilfredsstillende fortælling, ven Robin. Så tror I, folk vil tro på den? Nej, nej, jeg er skør. Kan du lide videoen? Hvorfor så ikke klikke på spilknappen? Så kan du spille gratis spil fra serien og meget mere på Cartoon Networks hjemmeside.